Du store, den er ude i enden, den her. Du finder bare i den ende. Som formand for Foreningscenter Næstved bestyrelse og medlem af Frivilligrådet er det mig en stor glæde at byde velkommen for fejre af denne frivillige fredag, hvor vi også indviger vores nye domicil her på Frederiksmarksvej 16. De frivillige foreninger er en utrolig vigtig ting for en kommune, men en rigtig vigtig ting for dem, der udfører frivilligt socialt arbejde, men også rigtig vigtigt for dem, der modtager frivilligt socialt arbejde. 3, 2, 1, tillykke! Nej, hvor var det flot, min dreng. Man kan få lov til at støtte foreningen. Jeg har stået i en rigtig god Og så kan man have sådan nogle pauseting. Ja. I kan jo også komme ud til omkring vores borgere. Ja. Der var en bager, han bager de nysseligste kager, mellem smøgen stiger op og sådan her. Jeg er jo kulturkonsulent i kommunen, og jeg er fritidskonsulent. Ja, undskyld, folk er for bly, så nu kommer ekstra hen til dem og giver et knusel. Ja. Nu hører de Socialdemokratiets fiskeriordfører.